Hej, vi skulle lave den der Aske-video, og sidste gang der blev det ikke noget på, at man ikke kunne sætte den ind på Facebook, og nu så fundet ud af, hvordan man gør. Så vi tager det helt forfra. Ja, vi starter med det spørgsmål, vi fik sidste gang. Yes. Det er bare... Kæft, den bliver lang. Ja. Okay, der vil bare sige, at der er omkring 50 spørgsmål. Okay. Karoline Terp. Hvad synes du om mig? Sød nok. Ja. Pæn. Ja. Beskriv mig det samme. Mit udseende fra 1 til 10. 9. Hvad synes du? Hvad? Ja, det tager os begge to. Ja. Men jeg kender dig ikke rigtigt, men du virker sød nok. Er jeg pæn? Ja. Ja. Beskriv hinanden. Rigtig god ven, og så er han rigtig sød, og så er du mega lækker. Okay, det var så... Ja, okay. Ja, det var meget ægget, men tak. Så spørger Josef... Nej, der var en med her. Beskriv jeres drømmepige. Pæn, sød. Ja. Josefine Holm. Mit udseende fra 1 til 10. 8. 9. Okay. Stor 9. Wow. Hvad synes jeg om mig? Du er sød, frisk, sjov, pæn. Rigtig pæn. Ja, pige. Er I forelsket? Lidt. Og så spørger Maria Dyrmose. Og det er så det gamle, det her, alt det her. Hvad synes jeg om mig? Du er sød. Pæn, sjov. Vi skal snart finde en dag, som vi aftalte i dag. Ja. Her i ferien. Karoline og Kravmand. Hvad synes du om mig i mellemrum? Du er sød, pæn, lækker. Rigtig sjov. Ja, sjov. Ja, alt det der. Mit udseende fik til 10. Julie Møller Jensen. Hvad synes du om mig? Sød, sjov. Jeg var faktisk i biografen med dig i går. Det var rigtig hyggeligt. Ja, vi sad så lige 2 sæder fra hinanden, ikke også? Smartass. Okay, Emma Katrine Thomsen. Hvad synes jeg om mig? Du er sød, sjov. Ja. Ja, det samme. Og pæn. Ja. Okay, så kommer min Friis Peterup. Hader jeg mig? Nej, hvorfor skal jeg have dig? Hvorfor fanden spørger om det? Hvad synes I om mig? Sjov, mærkelig på en god måde. Sød. Ja. Mit udseende fra 1 til 10. 7. Stor 7. Hvor god ven er jeg fra 1 til 10? Jeg kender dig ikke særlig godt, så er det 6. Jeg vil sige 7. Har nogen som er sur på mig? Jeg var lidt irriteret på dig. Ja, det har jeg. Hvad synes jeg om hinanden? Der har vi svaret på. Hvad synes jeg om mig selv? Vedkommende. Har gode manerer. Ja, gode manerer. Det kan jeg godt sige. Du skal også beskrive dig selv. Ja, men det ved jeg sgu det ikke, altså. Okay. Kunne I tænke jer at snakke mere med mig? Altså, kunne I tænke jer at snakke mere med mig? Ja, det kunne godt. Ja. Og så skriver hun så held og lykke. Tak. Andreas Kallehave, hvad synes I om mig? Sød, sjov. Mit udseende fra 1 til 10. Jeg ved det ikke. 5, 6. Er en god ven. Ja, det er fint. Niels Bak Jessen, beskriv mig med 3 ord. Du er sej. Okay. Okay. Og flink. Du er så 4 år. Men du sagde sej for helvede. Mit udseende fra 1 til 10. 5. Hvor god jeg er med 1 til 10. 7, 6. 9. Frida Møgging Møller. Hvad er jeres største drøm? Det ved jeg ikke. Det er at få et arbejde på Dyrehospitalet i Aalborg. Det er så først, når jeg bliver 13 år, jeg får det først. Og så okay, min fandme. Jo, det er delfintræner, og så bor jeg i Amazonas. Sådan er det fedt. Jeg har faktisk boet i Australien og Fæng. Og jeg har været i Australien, USA og alle mulige andre. Ja. Frida Møgging Møller igen. Mit udseende fra 10. Jeg kan ikke rigtig se det. Jeg har ikke set det så mange gange før, tror jeg ikke. 6. Ej, måske 7. Frederik Musse Larsen, mit udseende fra 1 til 10.
0. Nej, bare 10. 1000. Peter lige tager, hvad for en mobil har I? iPhone 4. 4. Ja. Smiley! Okay, videre. Ja. Minimum som 3 mil udsendt fra 1 til 10. 7, sagde jeg. Hvad sagde du? 7. Godt. Du er ikke grim, bare rolig. Han sagde det bare på en mærkelig måde. Slap af. Han er Maria Vitrup Nielsen. Vil du udsendt fra 1 til 10? 7. Ej, 8. Andreas Kaldehave. Hov, vent lige et spørgsmål mere. Lol. Har han noget imod mig? Nej. Hvorfor spørger man? Never. Spørger mig også. Okay. Julie Buje, hvad synes jeg om mig? Sød, pæn. Kender dig ikke sådan. Nej, du kender hende ikke. Du går Pæn. Ja. Camilla Rode Vestergaard, hvad synes jeg om mig? Du er sød. Det synes jeg, vi er gået i parallelklasse til gang. Jeg har kendt dig, men har mødt dig. Rikke Lyngsø Andersen. Ja, hvad synes du om mig? Du er nok du er sød, sjov, flink og pæn. Beatrice. Eller Bea. Hvad synes jeg om mig? Du er sød, sjov, pæn, lækker. Ja, okay. Vil du udsendt fra 1 til 10? 10'er. Min personlighed. 10. Fra 1 til 10, ikke også det? Ja. Beatrice igen. Eller Bea igen. Og hvem er I forelsket i? En pige. En pige, ikke også? Ja. Det var meget. Det kom bag på jer, eller hvad? Nej, det gør det ikke. Nej, jeg gav det selvfølgelig derfor. Beatrice, beskriv vest om det. Der har vi gjort. Ja. Julie Lind, hvad synes jeg om mig? Du sidder pænt sjov, lækker. Kender dig ikke rigtig. Vi tager finde dag. Udsendt fra 1 til 20. 18. Anne Pedersen. Hvad synes jeg om mig? Du er sød. Kender dig mærkelig, på den gode måde. Mie Svart Sørensen, hvad synes jeg om mig? Sød, flink. Du er sød nok. Sjov. Ja. Æd noget. Jeg æder lige lidt cola. Jeg æder cola. Selvom jeg har lidt tips over, det gider du ikke til lige nu. Okay, så er det til næste, du finder frem nu. Hvad? Eller skal vi bare gå videre? Hvad? Det er dig? Ja, men jeg skal jo først lige finde spørgsmålet. Men der var flere. Hvad er det? Nej. Skal vi først have med dem, der stiller på min eller din? Din? Hvad? Skal vi tage min først nu? Det har altid været dig først. Ja, din gamle, altså din gamle der. Det var den samme som din spørgsmål. Nej, fordi at du fik sådan nogle... Den her. Laver en ASB-video, så stil nogle spørgsmål, og for resten video med Tobias Patienter Crashel. Det er den, du skal finde, der var 13. Nå, ja. Ja, min ven. Ja, den blev jo op. Okay, nu er det så ven.